lupa letakkan pisah. Paru-paru bukit nalilipad-lipad sa gitna ng dagat. Pagas-pas, sang dili ang tapis, sang dangkal ang ugas at sa kalalakad ay pakinding-kinding. May tapis pa siya, uy, may suklay pa man din, at sa kalalakad ay nahulog sa dagat. Nanti para moto janjar.
billioner. Hvad med dig? Jeg har i hvert fald mange år, de har det godt. Alle sammen. Det var dejligt, hva'? Men hvorfor er I her? Jamen, han har kaldt på mig. Har han kaldt på Ja, jer? han har kaldt på mig. Og på mig? Det har han nok på mig. Hvorfor må han ikke have kaldt på? Det var da mærkeligt. Han kalder altid på os, når der er noget galt. Ja, det gør han rigtig Så nok. må der være noget galt. Det må da være. Puha! Her lugter man nok mærkeligt. Lugter da. Ja, Ja, det synes jeg da ikke nok, at jeg kan mærke. Nå, ser det mærkeligt ud her. Det ser så tomt ud. og jeg kan ikke høre en lyd. En lyden af tomhed. Nej, det var da godt nok uhyggeligt. Det er da meget værre, end jeg troede. Rigtig uhyggeligt. Ja, det er det. Der må da være noget der. Jeg har samlet jer igen. Jeg vil gerne have månen til at skælve igen. Månen har det ikke godt. Jorden har det ikke godt. Hvis jorden ikke har det godt, så har månen det heller ikke godt. Når månen ser fred og glæde på jorden, så bliver den glad og skælver. Ellers dør den. I skal rejse rundt på jorden og prøve at finde grunden til, at månen ikke har det godt. Månen har det altså ikke godt. Og jorden har det heller ikke godt. Og når jorden ikke har det godt, så har månen det heller ikke godt. Og så skælver den ikke. Netop. Det var da noget værre Ja, noget. jeg kan finde ud af, hvad det er, der er galt. Det er os, der skal finde ud af det. Ja, det Det er må det. da gøre ikke land. Vi må da finde på noget. Det må vi da. Ja, men vi må jo se, Vi skal da hvad lige finde ud der af er. det. Det må der er noget galt. Det skal Ja, jeg det gør vi. Jeg stemmer også, og vi kan få Og så nu er det, det kan vi. Sammen hårdt godt. Gusto ko rin pala. Sige na, chichinin mo kayo. Yung masin. Kasi ha, punta kayo dito. Sige na, chichinin mo kayo. Yung masin. acep nedendir? Ahul Yemen'dir, gülü çimendir, giden gelmiyor,
acep nedendir? Kışlanın yerinde asker sesi var. Açın çantasını, acep nesi var? Bir çift kundurayla bir defesi var. Ahu yerendir, gülü çemendir, giden gelmiyor, acep nedendir? Ahu yemendir, gülü çemendir, giden gelmiyor, acep nedendir? Apabila cita-cita dalam hidup tersebut meski merupakan pintu Jeg skal rejse og forlade mit hjemland. Landet er blevet til fremmede. Landsmanden er blevet til morder. Jeg skal rejse. Men hvorhen? Der er mange lande, der ligner mit eget land. De andre lande mener forskellige ting. Den ene siger, velkommen. Den anden siger, du skal ud. Den tredje siger, du skal skydes. Hvorfor er verden blevet så grusom? Jeg skal rejse. Hvorhen? Måske til håbets land. Håbets land. Hvor er det henne? Ligger det på jordkloden? Eller i solsystemet? Det kan ikke være selve solen, vel? Det kan heller ikke være månen. Ligger det måske mellem månen og solen? Eller mellem himmel og jorden? Nu ved jeg det. Det er ikke noget fastland. Det er noget med, du skal rejse rundt på jordkloden og håbe at finde et sted at lande på. Han er ked af det. Han er meget ked af det. Hvorfor gør I det ved hende? Det går ondt på hende. Nej, er det hvordan der er nogen? De er onde, den der. Meget onde. Det skal de da have. Pas på dig op. Fø, du.
triste ud, gør de Hvorfor ikke? leger de ikke? Det var da mærkeligt. Hvorfor danser sover? de ikke? Sover de? Nej, det det er tror helt jeg stille. Jeg tror ikke, de sover. Jeg tror, de er kede De af ser det. helt livløse ud, jo. Jamen, de Det var da danser ikke, underligt. og de synger ikke. Jamen, de leger der heller ikke nogen af dem. Nej, hvor ser det heller ikke. sørgeligt ud. De stiger helt tomt ud i luften, kan I se Dem det? her, de er da også helt stille. Hvorfor hopper de ikke? Jeg ved det ikke, de synger heller ikke. Nej, det gør de ikke. Og dem her så heller ikke. Er der noget galt? Ja, det er der. Rora, rora, vatne, krøyten stender og jatne. Mamman sitter og träsker kort. Pappen blæser og løver hårt. Syster seima klæje upp av vattnet. Vil ikke vattnet tia. Tak omlæg og slå i væk, så skal vattnet tia. Jamen, hvorfor ser I så kede ud af det? Vi er så sultne. Og vi fryser. Og vores far og mor, de blev væk. Så vi må sove på gaden. Og vi har ingen legesager. Nå. Det er ikke spor sjovt. Vi må hjælpe. Vi skal nok hjælpe jer. Ja, det Vi hjælper jer. Jeg skal nok finde på noget. Jeg ved bare ikke lige, hvad det er i noget. Jeg har en idé! Jeg har en idé! Har du? Ja, kom! Ja. Jeg bruger bare tryllestaven. Høj! 1, 2, 3! Bukit nalilipat-lipat sa gitna ng dagat. Pagaspas, pagaspas, sang dili ang tapis, sang dangkal ang ugas at sa kalalakad ay pakinding-kinding. May tapis pa siya, uy, may suklay pa madin, at sa kalalakad ay nahulog sa dagat. Ej, hvor blev de glade, børnene, hva'? Jo, rigtig glade. Og de legede rigtigt. Ja, det er rigtig godt, hva'? Ja, så nu må månen da skælve. Det
maskiner, robotter, uden nogen følelse. Er vi mennesker, eller robotter og maskiner? Skal vi forvandle os til maskiner og give slip på menneskelige følelser? Er vi ikke mere bevidst om menneskelig natur og vores livscyklus? Du er der. Du eksisterer. Det ved du. Du sidder. Du venter. Du håber. Tiden løber. Du løber efter. Så glemmer du at vente. Du glemmer at håbe. På et skønt tidspunkt indhenter du tiden. Nu venter du ikke mere. Du håber ikke mere. Var det en ambition eller en procedur? Det ved du ikke. Men det er noget, du skal vide. Det er ikke altid dig, der bestemmer. Gør den trist og grå. Se de folk der uden lykke, bare går i stå. Lad dem lege i livstræets krone. Lad dem føle, at livet er stort. Lad dem skue de blå horisonter og himmelvælvingens port. Der er så mange uden venner, uden kærlighed og kys. Se de folk, som ingen kender, hvor skal de mon finde lys? Lad dem lege i livstræets krone. Lad dem føle, at livet er stort. Lad dem skue de blå horisonter og himmelvælvingens port. Hvad sker der? De er glade, og de synger. De har fået mig til at tænke på en gammel grønlandssang. Jeg tror, jeg vil synge noget af den. Aguerine rasuda gatigata. Ay, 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 ay. Ugiusungi torridon ligaseragut. Ay, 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 ay. Erningwa puterungito. Ay, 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 ay. Agutipiduga siatigingito. Ay, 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 ay. Tinguna simana perosa
Özledim seni hem de çok güzelim o dudaklarındaki titrek arzularını. Jeg har savnet din skønhed så meget, og dine røde læber. Gülerken gül saçan dudaklarını özledim, o güzel yanaklarını özledim. Når du smiler, stråler blomsterne foran dit ansigt. Özledim o sıcak bakışlarını özledim. Gülerken şifalar saçardın etrafa. Jeg har savnet dine øjne, når du ser på mig, smelter mit hjerte. Yürüdükçe kalpleri açardın, özledim sıcak bakışlarını özledim. Når du går fra mig, står mit hjerte åbent. Når du ser på mig. Cennet kokan tenini, o yarayışlı elini, gerdandaki belini, saçların telini. Himlen lukker sig over dig, og dine dejlige bløde hænder. O güzel sesini, kalpten gelen nefesini özledim, cemalini bile özledim. Dit ansigt omkranset af dit sorte hår, dit lille ar på kinden, din vidunderlige krop. Özledim hem de çok güzelim, o dudaklarında titrek arzularını özledim. Jeg har savnet din skønhed så meget, og dine røde læber. Takken skal være månefolkene. Jeg har fået månen til at skælve igen. Fremover er det menneskenes ansvar at sørge for, at månen bliver ved med at skælve af fryd og glæde. Hvis alle mennesker forstår, at de er ens, og begynder at snakke med hinanden med kærlighed som fællessprog, hvis det bliver fred mellem mennesker, og alle behandler hinanden med respekt og kærlighed. Hvis alle mennesker deler de smukke gaver, naturen og jorden giver dem. Hvis det sørges for, at børnene verden over får mad, tøj, et godt sted at bo, lærdom, tryghed, omsorg og kærlighed, så får jorden det godt, og alt finder sin balance igen, og månen bliver ved med at skælve af fryd og glæde. Og sådan ser det ud til at være nu, og nu er jeg glad, og månen er også glad.